Her har vi så et setup, hvor vi har Spectrums originale modtager. Vi har en DX8 sender her. Sidste nye software. Og vi har et jitterproblem hen over vores vinger her. Nu prøver vi så yderligere at se, om vi kan provokere nulpunktet. Her kan vi se, hvordan nulpunktet pludselig flytter sig. Nulpunktet var 100% i orden før. Det er det ikke mere. Her flyttede nulpunktet så betydeligt mere end det, der var før. Nu blev den lidt mere stille. Her kan vi igen se, hvor meget nulpunktet flytter sig. Vi må konstatere, at hvis vi har en Spectrum DX8 sender, sidste nye software, så har vi en ustabil ting i højre potentiometer, som ikke videre virker korrekt. Hvis jeg flytter kanalen fra højre potentiometer over til at bruge kanal 1 eller kanal 2, så er problemet væk. Det kan jeg lige prøve. Så er kanalen nu flyttet over til at være throttle i stedet for. Det vil sige, at vi har sat den over på venstre pind her. Og nu står den fuldstændig stille heroppe. Jeg kan lige vise her på venstre pind her. Har den kørende her. Der er ingen jitter overhovedet på serverne. Serverne står fuldstændig stille. Så jeg tror, vi har en DX8. En DX8, som har et problem med højre potentiometer og ikke med venstre potentiometer.